Lige nu står jeg over på en gylden sky. Der er ikke meget gyldent over den, men ikke desto mindre, så er det... Oh. Hey, hey, hey! Altså, det er den mandigel her. Og oh, velkommen tilbage til endnu et afsnit Mad Pack 3. Oh, yeah. Sidste gang, der havde jeg en base lige her. Men i mellemtiden, der har jeg bygget mig et lille hus. Fordi jeg var træt af, at jeg hele tiden blev blæst væk af de her onde skyer, der bare kommer og blæser mig op i luften. Det blev jeg lidt træt af, så jeg har bygget et lille hus hernede. Og det er ikke noget synderligt specielt. Så det er ikke noget, vi havde behøvet at lave et afsnit om. Eller noget som helst. Jeg har bare bygget, så jeg kunne være i sikkerhed. Og det lykkedes mig rent faktisk at få den der boa. Det viser sig, at den stod nede på skyen. Så det jeg gjorde var, jeg fløj ned, I kan se der er nogle bloks dernede, jeg fløj ned med en ko, og prøvede så at dræbe så koen dernede, og tog så sadlen, og puttede den på den her boa. Uh-huh. Uh-huh. Og så fløj jeg op med boaen. Men mens den havde stået dernede, ja du er fin for, du er fin, mens den havde stået dernede, der havde den rent faktisk lagt nogle æg. Den havde også lagt et æg, mens den var her. Og det har jeg selvfølgelig samlet og puttet ind i huset her. I kan se, det er jo ikke noget synderligt fancy noget, og det er ikke super pænt, men altså, jeg kan bo her, jeg kan ligge her og se lidt tv, og jeg kan ligge der med min kobamse, og herovre har jeg min ovne og den der incubator og det her spøjse alter. Men den har lagt nogle æg, jeg har rent faktisk to æg. Vi kan prøve at klække det ene ud her og se. Og det er incubatoren, vi skal gøre det med. Der. Så det er egentlig meget godt. Har jeg nogle flere torches, det burde jeg have. Der er også nogen, der foreslog, at jeg kunne tage den der sound, eller dubstep pet, og bruge den for ligesom at få den til at gøre noget. Jeg ved ikke, om det havde virket. Vi kan tage den med ud og teste, om det har om den reagerer på det. Den her, den står lige og ordner det herinde, så det er fint nok. Når den er udklækket, så bliver den herinde, så det er udmærket. Det er udmærket. Lad os prøve at se her. Den forsvandt i hvert fald. Så er det. Den forsvandt. Altså, hvad har jeg gjort? Yikes. Det var ikke helt meningen. Det var det altså, ikke? Wow, hvor er den henne? Vi gør lige sådan her. Vi skal lige have lidt mastervolumen. Den er alt for lav. Vi skal lige have lidt musik på os. Jeg kan godt lide, at der er lidt musik. Ej, ved hvad. Vi sætter den her op, fordi jeg kan faktisk meget godt lide, at der er lidt lyd på. 45 tror jeg er helt perfekt. Lad os prøve at se her. Lige nu er jeg ret spændt på, hvad der er sket her. Right click. Nej, det var da noget forvirrende noget, det her. Det bliver jeg da lige nødt til hurtigt at tjekke op på 2 sekunder. Jeg er faktisk ret i tvivl om, hvad der skete, fordi lige nu er den her udklækket. Så jeg vil faktisk teste, om det er fordi, om man kun kan have én boa. Det ved vi jo faktisk ikke, om det var fordi, den her udklækket, at den anden forsvandt. Men det kan vi hurtigt teste, fordi hvis den her udklækker, og den der så forsvinder, så ved vi, hvad problemet er. Og jeg har lige helgarderet mig med nogle af de her blade til den. Men det vil jeg ikke give den endnu, fordi nu vil jeg teste, om det rent faktisk var et tilfælde, at man kun kan have en. Ej, kan I høre det? Det er ikke noget fin musik? Wow! Det er dejligt, at vi lige skruede lidt op der, hva'? Ja. Ja, du er rigtig fin, det er du. Eller, du er faktisk overhovedet ikke fin. Du ser ret modbydelig ud. Men det er selvfølgelig ikke din skyld. Det er det jo ikke. Nej. Ja, løb du lidt rundt og hygge dig lidt. Ja, det er fint. Hop du om på kobamsen. Det må man gerne. Det må man gerne. Er vi ved at være der? Okay, nu holder jeg øje med den her. Om den forsvinder. Skal vi se? Hvis den forsvinder, så ved vi, at det var det der. Nej, det gjorde den ikke. Man kan godt have flere. Okay. Så fodrer vi dem simpelthen. Så var det måske den her. Dubstep pet. Skal vi se, om der er nogle controls, der gør noget? Lad os prøve at se her. Controls. Så skal vi se, om vi kan finde dubstep pet.
Det kunne godt være, at der var et mod, der ligesom gjorde noget med det her. Det vil jeg bestemt ikke afvise. Man ved det aldrig. Det ser umiddelbart ikke sådan ud. Nej, det gør det nemlig ikke. Det var en map, det der. Der kommer til at slå den. Okay. Jeg skal ikke kunne sige, det kan være, den blev skræmt af det her dubstep-musik, og den måske... det kan være, den står herude og er blevet væk eller et eller andet. Altså, den var her i hvert fald. Det kan også være, den blev blæst væk af de der, så den bare står om på den anden side af huset måske. Det kan også være, at vi kan lige prøve at tage en runde her og kigge. Under alle omstændigheder, så var det i hvert fald ret mystisk, at den lige forsvandt, synes jeg. Det kan være, det har været et uheldigt sammentræf. Det kan sagtens ske. Det er bestemt ikke afvist det. Nå, den er herover. Okay. Den varer stadig. Ja, ja, ja. Det skal ikke flyve væk, lille ven. Hvad? Bare fordi jeg spiller lidt musik for dig, så, så stikker den af. Så stikker den af. Nå, men så er der vist... Så er der vist ved at være styr på det. Lad os prøve at se. De er stadig sultne, de to der. Godt så. Men det lader til, at vi får en hel hær af de her boer nu. Men det er også fint. Det er også fint. Godt. Men nu vi har fået styr på de her boer her, og der er lidt lagt et låg på forvirringen, så vil jeg godt sige tak, fordi I tog så godt imod det allerførste afsnit. Det var rigtig rart, at I gjorde det. Men jeg synes, vi skal tage og kigge i de her quests og se, hvordan det går. Vi skal rent faktisk ud og have samlet noget sky. Vi skal have en af hver sky, og der tænker jeg, at vi bruger den nye boa til at komme ud og samle det. Nu vil jeg lige smide nogle ressourcer ind her, som jeg ikke helt får brug for. Måske gemme lidt mad, just in case, og lidt af de her, just in case. Questbogen, dem kan vi rent faktisk godt lave igen forholdsvis nemt, så den tager vi bare med. Med I hvad? Jeg venter lige til, det bliver lyst. Jeg ved godt, det er lyst, men det er altså ikke helt lyst. Fantastisk, det er lyst, og de her boaer, de er blevet voksne nu. Så nu har vi nogle flere. Jeg lader dem blive inde i huset ligesom og vogte lidt, så hvis der er nogen, der lister sig ind, så skal jeg da lige love for, at det bliver værst for dem selv. Men jeg kan se, at vi kan starte med det sky, der er herover. Hvad er det, der slår på mig? Det er den her. Jeg har bemærket, at de her, de skyder pile. Og hvis det skulle lykkes dem, rent faktisk... Er du også poisoned? Det kunne også se noget. Og væk! Hvis det skulle lykkes dem... Og hvad det hedder... Og ramme mig... Så kan jeg ikke komme lavere ned end et halvt liv. Som følge af det der... poison. Jeg kan kun komme ned til et halvt liv, så jeg dør ikke af det. Det er selvfølgelig umådeligt irriterende, men jeg dør rent faktisk ikke af det. Og det er ret godt at vide. Her har vi noget quicksoil, det skulle vi bruge. Okay. Wow, okay, det er sandelig hurtigt. Godt, en af dem. Lad os se her. Overvej lige at have det her quicksoil, for eksempel. Hvis man skal hurtigt et sted hen. Det tror jeg, vi skal lege lidt med. På et tidspunkt. Vi gør lige sådan her. Hvad er det der? Nå, det er et får. Okay, vi skal have noget af det her gas. Lad os prøve at se. Eller green cloud er det. What? Hvad sker der? Nå, det var bare dig. Seriøst, de her skyer, de er voldsomt irriterende. Voldsomt irriterende, siger jeg bare. Godt, en green cloud. Vi mangler en hvid, en lyseblå, en golden... En står der, kalder vi bare mørkeblå. Og så en lilla. Skal vi se, om vi kan finde nogle af dem. Der er jo selvfølgelig herude. Men om ikke andet, så er det lidt nemmere, hvis der er noget af det her. Wow, den er svær at styre sådan her. Okay, der er et eller andet galt her. Sådan her. Ja, det var bedre. Det var voldsomt svært at styre den lige før. Okay. Nå, men vi skal se, om vi kan få nogle af de her ting, og lige nu kan jeg se, at den lige skal ned og have et hvil. Godt. Godt så. Det er om at passe på, fordi hvis vi kommer for langt ned, så bliver det ret svært rent faktisk at komme tilbage. Og det er jeg sådan set ikke interesseret i. Okay. Jeg kan se, at vi har nogle skyer herover, så vi kan gå lidt herover af. Okay, vi kan lige flyve herover. Godt så. Så er vi på den her. Er det der quicksoil? Det er quicksoil. Godt. Eller det er overhovedet ikke godt. Det var ikke det, vi ville have. Okay. Vi kan flyve ned på de hvide skyer engang. Lad os bare se. Vi kan sådan set bare flyve derover. Jamen, der er altså et eller andet med måde, man styrer de her på. Det er overhovedet ikke særlig godt. Prøv at se. Lige nu har jeg meget svært ved at styre den. Så bare jeg kan ramme skyen, så er jeg sådan set ret glad. Godt.
Fint. Jeg lige prøver at hoppe af en gang. Nu dør jeg vel ikke? Nej, gør jeg ikke. Godt. Super, vi har en air cloud. Nej. Nu blæste du den ikke væk. Nej, det gjorde du heldigvis ikke. Godt. Godt, super. Lad os prøve at se, om vi kan komme derop. De er meget hurtige, de der. Hold da op. Nej, jeg vil bare så gerne have et stykke. Kom nu, giv mig et stykke. Okay. Det må jeg ikke få. Okay. Ja. Yes. Kæmpe sejr. Lad os prøve at se her, hvad vi har. Vi har de her. Hvis jeg lige bruger båden en gang, det burde vi kunne. Vi mangler nu en Storm Cloud, og vi mangler en Golden Cloud, og vi mangler en Blue Cloud. Jeg vil lige kigge mig om efter nogle af dem. Okay, skyen jeg stod på, det ser ud som om, at der er noget af det der derovre. Lad os prøve at se, om vi kan komme derover. Jeg bryder mig virkelig ikke om den måde, man styrer dem på. Jeg synes, det er under al kritik, den måde, man styrer dem på. Det fungerer altså virkelig ikke særlig godt. Det gør det ikke. Okay, det er sådan noget, man bouncer på. Der skal vi lige passe på, at vi ikke dør her. Hvor var den henne? Den var dernede. Lad os prøve at se. Kan vi få nogle af de her? Ja. Jeg tror måske, vi fik... Nej, det gjorde vi ikke. Lad os prøve at se. Kan vi få den der? Yes. Super. Godt. Kæmpe sejr. Videre til næste sky. Jeg vejer over mod noget. Jeg tror, der er mørke skyer. Kan I se det der? Det kan også godt være, at det ikke er storm clouds. Det vil jeg ikke. Jeg vil ikke afvise, at det kunne være noget andet. Men nu prøver vi lige at flyve herned og se. Hvis jeg lige stiller mig her. Og går herhen. Cold arrow cloud. Okay. Så det er simpelthen bare skygger. Det er ikke de rigtige. Hold da op, jeg troede faktisk, det var de rigtige. Det så sådan ud, men jeg kan nu se, at det er det overhovedet ikke. Så om vi kigger så om efter nogle rigtige. Lige nu står jeg over på en gylden sky. Der er ikke meget gyldent over den, men ikke desto mindre, så er det... Hov. Nej. Jeg troede, man kunne stå på skyen. Det kunne man slet ikke. Åh, ja. Godt så. Godt, jeg har nogle flere af de her flyvefugle. Jeg prøver lige at komme derop igen. Okay, nu kommer jeg hoppe med en ny fugl. Og jeg tør ikke hoppe af, for jeg ved ikke, om jeg ryger igennem. Så nu må jeg se, om jeg kan få lov til at mine det eller et eller andet. Sådan her måske. Hvorfor tog jeg ikke nogle blocks på mig, så jeg kunne placere dem? Altså, den her, den står sådan nogenlunde fint. Det gør den altså. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle ryge igennem. Men for bare for at være på den sikre side, så går jeg lige ned og tager noget hvid sky, for det ved jeg, at jeg kan stå på. Lad os se hernede. Og der er også hvid sky der. Så tager vi noget af det her hvid sky. Hvis vi tager noget af det med, så burde jeg kunne placere det oven på det gule, og så nappe lidt gul sky. Lad os prøve at se her. Her får vi lov at stå. Du bliver stående der, fugl. Ellers så den her leg ikke så god. Lad os bare se. 4 stykker, det burde være fint. Napper lige 2 mere. Der. Okay. Ja, okay, jeg kommer op. Super. Fugl, kom her, fugl. Nu skal vi op og have noget af det gyldne sky. Tisskyen, simpelthen. Okay, lad os prøve at se. Kan jeg få lov at placere det her? Ja, det kunne jeg så ikke. Okay. Sidste fugl. Godt så. Nu har jeg lavet mig en stige hele vejen op til skyen, hvor jeg røg igennem. Og det var ikke sjovt at ryge igennem. Men nu kan vi rent faktisk teste, om tilfældet er, at jeg ryger igennem, eller hvad det er. Lad os prøve så her. Ja, man ryger igennem. Og selvfølgelig, så ramte jeg ikke den sky, jeg skulle ramme. Nå, men nu kan jeg da gå hele vejen op igen. Åh, ja. Prøv lige at se min stige op. Nu bruger vi den. Og denne her gang... Der går jeg ikke igennem skyen. Men for en sikkerheds skyld, så tager vi altså lige noget af det her jord med. Fordi at jeg vil meget, meget gerne kunne gå ud og hente min mor uden at dø. Og vi skal sådan set også have nogle af de der gyldne tisskyer der, som er nogle vager og labander. Det skal jeg helt til at sige. Jeg kan bedre forstå, at det gik så dårligt. Man kan slet ikke stå på dem. Hvis man står på dem, så ryger man lige igennem. Og jeg kan så se, at jeg tog den helt rigtige vej med at bygge en trappe op, fordi at jeg havde jo lidt forudset, at jeg nok ville komme til at dø nogle flere gange til den her sky.
Sådan en sky, den er ikke lige at løbe om hjørner med. Det har jeg i hvert fald fundet ud af. Okay, vi er næsten op ved Moa, eller Boaen, eller hvad den hedder. Moa, Boa, jeg ved ikke. Moa, er det rigtigt? Det kan godt være. Det er også lige meget. Der. Nu kan vi i hvert fald komme hen til dig. Men nu skal vi have sådan en sky. Okay. Det her, det kræver drastic measures. Jeg kommer til at bruge, hvad det hedder, Veinminer. Og jeg ramte fuldstændig forbi. God damn it! God damn it! Okay, fuglen er fortabt, men det lykkedes mig rent faktisk at se mine ting her. Okay, okay. Vi skal have noget sky. Lige nu, der har jeg intet. Vi kan være... Okay, vi prøver at fjerne den her gravsten, og så se, hvad vi får. Godt, okay. Sindssygt godt. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor der var de her hernede. Så er det simpelthen min gravsten, der ligger her. Det er en rimelig smart anordning, vil jeg sige. Det gør nu rent faktisk, at jeg kan få de ting, jeg har mistet i flere omgange her. Godt. Har jeg nok plads? Jeg har masser af plads. Fint. Godt, der var noget sky. Og skal vi se, hvad der er i den her? Flere ting. Godt, okay. Vi har nu noget mad, og vi har sådan set også den gyldne sky. Vi har mistet en boa. Eller mora. Jeg tror, den hedder mora. Er det, den hedder? Jeg ved det ikke. Det er lige meget. Jeg har mistet en fugl. Den er røget så langt ned, at jeg ikke kan hente den. Hvis jeg hopper ned efter den, så dør jeg. Så der er ingen chance for at få fingeren i den. Men jeg har stadig en tilbage i min base, og så er der også en anden en, der står på en anden gylden sky, som vi kan kigge efter på et tidspunkt. Men lige nu, der har jeg ingen anelse om, hvilken retning det er. Så ja, det er nok lidt håbløst. Men jeg kan da håbe på, at den fugl, jeg har tilbage i basen, den snart begynder at lægge nogle æg, så vi kan få nogle flere af de her fugle. De holder tydeligvis ikke særlig længe, når det er mig, der har dem. Men det havde vi vel heller ikke regnet med. Kæledyr og mig i Minecraft, det er ikke så godt. Nå, tak for det, Blæse Kurt. Endelig gør du dig lidt nyttig. Nej, ved du hvad? Vi gør den lige færdig her. Vi gør den lige færdig. Sådan. Så, nu var vi i gang, ikke? Nu var vi lige så fint i gang. Nu kan vi lige så godt gøre den færdig. Der. Den der, det skal være sådan en der. Vi skal kunne komme op nemlig. Godt. Og så bliver den sådan. Super. Så har vi nogle stiger her. Jeg vil roe med at bevæge mig tilbage til basen. Se om den sidste fugl er i sikkerhed. Og så må vi se, om vi kan finde den aller sidste sky, vi mangler. Ah, jeg fandt den anden fugl. Og det lykkedes mig at få nogle af mine ting tilbage. Så det var rimelig nice. Jeg har nu questbogen igen. Rimelig lækkert. Men nu mangler vi jo sådan set kun den her stormcloud. Og ja, jeg ved ikke rigtig, hvor vi kan finde dem henne. Den skal være sådan mørkeblå. Og jeg er ret bange for skyer efterhånden. De har ikke ligefrem været min ven. Det kan man ikke sige, nej. Det virker som om, de bare har smækket mig bag i og sagt, hehehe, hvor er det bare skåret. Og ja, det kan der vel egentlig være noget om. Det er jo ikke ligefrem gået super, super godt her i det her afsnit. Det må man sige. Jeg tænker, at jeg lige sover en gang, lægger nogle af de her ting ind, og så vil jeg sådan set prøve at undersøge, hvor jeg kan finde den der sky henne. Jeg tror, jeg tager noget af det her dirt med. Jeg lader nogle af tingene blive hjemme, fordi at jeg har nok for nok behov for dem på et eller andet tidspunkt. Jeg lader min questbog blive. Den har jeg ikke lyst til at miste igen. Jeg troede sådan set, at jeg havde mistet den, men ja, jeg var sådan set heldig. Og nogle af de her ting lader vi være. Var det ikke sådan, at jeg havde... Jo, jeg havde fået nogle orange trees. Lad os prøve at se, om vi kan plante dem, inden vi går. De må sådan set gerne være uden foran. De kan være der. Der. Super. Så måske et... Godt og væk, din åndssvage sky. Det er jo ikke det, vi har brug for lige nu, vel? Jeg er i gang med at plante træer. Sådan. Godt. Jeg har fået samlet nogle ting, og så prøver jeg at lede lidt efter den her sky. Jeg tror, at den der lige fremme rent faktisk er den sky, vi søger. Og bare fordi, at jeg ikke har den bedste track record herinde, så vil jeg nok prøve at se, om jeg kan bygge en... Lad det være. Sådan der. Jeg prøver lige at sætte en rigtig knap, fordi de her skyer angriber mig. Så vil jeg nok prøve at se, om jeg kan lave en lille bro derover måske. Åh, oh, nej. Du skal blive her nu. Okay. Gå væk. Væk med jer skyer. Væk med jer blæsekurter. Godt. Sådan. Ja, vi kunne egentlig godt flyve derover, men jeg er sådan lidt nervøs. Jeg ved ikke, om I kan forstå mig. Det kan jeg vel nok. Selvom det ikke ligefrem går super godt sådan her. Nå, ved du hvad, vi flyver derover.
Det kan kun gå galt. Det er det værste, der kan ske. Det værste, der kan ske, er, at det går galt. Og ja, sådan er det. Man skulle synke ned i de her. Lad os prøve at se, om vi kan få lov til at få nogle af dem. Okay. Det vi gør. Godt. Vi synker ned i dem. Vi synker ned i dem. Godt. Okay. Det er den rigtige sky. Tager bare to, just in case. Og hopper op på min fugl igen. Godt. Vi skal herover. Herover. Godt. Lad mig komme hjem til basen. Det ser ud til at gå. Vi har tre stormclouds. Fantastisk. Godt. Lad os komme tilbage i basen. Phew. Vi er tilbage. Vi er tilbage. Har du den lagt et æg? Super. Så har vi en ekstra af de her. Godt. Åh, oh, nej. Skulle ikke være der. Men det er godt, vi har en ekstra fugl. Og jeg er ked af, at jeg har rodet rundt i, om det hedder en boa eller mora. Men det hedder rent faktisk en mora. Og I har sikkert skrevet derude 117 gange mindst hver i kommentarerne, at jeg siger det forkert. Ja, okay. Sådan er det. Jeg er en kæmpe klovn. Det kan jeg ikke gøre for. Lad os prøve at se her. Jeg skulle nu have samlet de skyer her. Godt. Claim reward. Og jeg er rimelig sikker på, at belønningen for de her fuldstændig latterligt svære skyer overhovedet ikke kan måle sig med det. Overhovedet. Det er garanteret sådan et eller andet. Værsgo her. Tag en sok. Tag en sur sok, el. Værsgo. Okay, jeg fik en tromme. Det er lidt bedre end en sur sok. Vi fik et Ceratosaurus skull. Okay. Og en skull helmet. Okay. Den der er der lidt spændt på. Den er da meget cool, den der, synes jeg. Den er da meget sjov. Den her, det er et fossil. Det kan være, at vi rent faktisk kan lave dinoer måske. En drum. De her to ting, dem er jeg lidt spændt på, hvad er for noget. Så dem gemmer vi lige. Vi kan sikkert bruge dem senere hen. Lige nu ved jeg ikke, hvad vi kan bruge dem til. Men om ikke andet, så bliver det en overraskelse senere hen. Jeg kan se, at den næste question har vi sådan set klaret, fordi vi har lavet de her Altar of Light. Så den kan vi sådan set bare tage. Og inden vi kigger på den fuldstændig ubrugelige ting, så kan vi kigge, hvad det her er for noget. Det er rent faktisk noget armor. Endelig skal vi have noget armor og finde ud af, hvordan vi bruger det. Der skal vi bruge noget, der hedder Gravitite til at lave det. Find some Gravitite over. Men det vil jeg ikke gøre i det her afsnit. Det vil jeg, i næste afsnit, der vil jeg bevæge mig ud for at finde noget af det her Gravitite. Og jeg håber også meget på, at de her... Ej, det er ikke mere dejligt. Så har vi simpelthen nogle ekstra af de her. Det er ret rart at have nogle ekstra af de her fugle, fordi at det ser ud som om, man kommer til at bruge nogle stykker af dem. Mm. Men skulle vi lige åbne den her reward bag? Nej, en dartskive, en pink parfume. Nice. Sausage. Okay, så pølse. Det er jeg lidt ligeglad med, men den her pink parfume, den skal vi da lige have. Hvor kan vi sætte den? Lad os se, vi skal have noget. Vi skal have pink parfume. Nej, pink parfume, venner. Yay! Fantastisk. Den dartskive kunne vi egentlig også godt sætte op. Det er da meget hyggeligt. Sådan, en dartskive. Sådan. Fedt. Ja, jeg har begyndt at blive rigtig hyggeligt. Der er også sådan en chalkboard. Hold da op, den er stor, den der. Den her tavle. Wow. Nå, men det kigger vi på et andet tidspunkt. Det er fuldstændig ligegyldigt. Godt, men jeg ved jo, I derude godt kan lide at se mig dø og fejle rigtig meget. Det ved jeg, at der er mange, der nyder. Så tænker de, så er jeg ikke så dårlig selv. Ja, det kan der selvfølgelig være noget om. Ikke desto mindre. Det er slutningen på det her afsnit. Hvis I kan lide serien, hvis I kan lide afsnittet, så smid det like. Synes I ikke, det var sagen i dag? Synes I ikke, serien er specielt god eller noget? Så smid et dislike. No hard feelings. Det gør jeg bare. Ellers, så håber jeg meget på, at I har nogle... gode og venlige kommentarer, konstruktive. Måske nogen, der kan hjælpe mig lidt i retningen af at gøre det lidt bedre næste gang. Det kunne være meget rart. Ellers, alle hvad I har i forslag, alle ting jeg sagde, ned i kommentarfeltet, like, dislike, ellers, så må I have det som, jeg skulle lige til at bruge Armins linje der, jeg skulle lige til at sige, så må I have det, som I ser ud. Men det gør vi ikke her. I må have det dejligt. Vi ses næste gang. Hej hej.